Velkommen til den her video, og jeg vil give dig et lynhurtigt tip til, hvordan du kan organisere dit grej. Alle jer derude, der har fisket rigtig meget i jeres ungdom, og lige pludselig ser jer selv som familiefædre med alt for få fisketure, I kender til det her. I vil ud og fiske noget specifikt fiskeri, og det er et år siden I sidst har dyrket det. Og så skal I ud i fiskeværelset eller ind i værkstedet og have pakket, og I aner ingen skid om, hvor tingene er. Måden jeg har løst det på, det er, at jeg har simpelthen sorteret til de forskellige specifikke fiskerityper i sådan nogle små fiskebøtter her. Man kan også gå ned i den lokale dagligvarebutik og så få de her plastikbøtter, hvor der har været blandt selv slik. Og i det tilfælde her, der har jeg skrevet på låget, at det er til arborfiskeri. Og så ved jeg, at den ene dag om året, hvor der er højtryk, og hvor jeg har muligheden for at komme ud og fiske nogle store arbor, der kan jeg gå lige ud i mit fiskerum og finde det, der skal til. Så jeg har ikke ret meget i den her æske her, bortset fra et par store kroge, der kan afne en lille levende skalle, et par glideflåde, noget fluorkarbon, et par enkelte stykker vægtbelastning og et par svivler. Bum. Så ved jeg, at tingene er der. Og min sparsomme tid som familiefar, når man lige har set et enkelt lille hul i kalenderen om aftenen til at komme afsted, så kan man bare lige gå ud og plukke sammen med sin pind og sin jakke, og så er man i gang med at fiske. Så jeg kan i gang med noget is, og så bare få skrevet på låget, hvad det er til. Jeg har en til arbor, en til pikvarer og så videre. Og så har jeg selvfølgelig mit fluesæt pakket til, når jeg en sjældent gang får muligheden for at komme i jorden. Så få det pakket, og husk, at selvom det er sjældent, du kommer afsted, så er lystfiskeri slet ikke svært. Det er nemlig for alle.